Ja, det er anderledes. Og her er igen billeder af chaluppen, vinterchaluppen, der venter på at føre kongefamilien. Nu sidder prinsesse Benedikte inde i varmen der i... Eller også fryser hun med anstand. eller også fryser hun en lille smule. Det tror jeg nu ikke. Altså, det er jo på den måde, det er mest... Jeg tror mest, det er koldt, fordi det blæser lidt udenfor. Og hun sidder i hvert fald i læ. Springvandet bagved, man kan se, kommer et billede, som jeg tror, man også, hvis man ser på de her billeder fra udlandet, vil lægge mærke til. Hvis man så den der cykel, der kommer spacerende, det er jo sådan en dansk ting med at transportere sine børn afsted i cykel. Og bagpå. På den måde, bagpå, foran, hvad som helst. Jeg talte faktisk med nogle af de udenlandske journalister, som var her, som blev ved med at spørge, meget interesseret til vores cykelkultur. Og en ville ligefrem have sådan en ladcykel med hjem. Det mente han var en god måde at transportere varer på. Det er det også. Det bliver så ikke i håndbagagen i flyet. Selv når man bor i Madrid. Jeg vil nu sige, at jeg har prøvet at cykle i Madrid. Det er ikke spændende. Nej, han lød som om han var frisk. Ja, det er godt. Her er Marmorkirken igen. Billederne. Vi venter lidt. Malienborg, så man kan se de forskellige områder af det residenten. Her har vi nogle af de sikkerhedsfolk, vi omtalte lige før. Der er mange af dem. Og det, der måske er interessant, kan være, at man kan se mange sikkerhedsfolk, også når man kigger rundt i havnen, men man kan være sikker på, at der er mange, mange flere, man ikke kan se. Ja. De holder sig skjult, og der var en af fotograferne her, der fortalte før, at, og der kan jeg se, der tror jeg kan se regenten, dronning Margrethe, prins Henrik, der kommer spacerende, de vinker, og det er hendes majestæt dronning. Det er hendes majestæt dronning, der kronprinsesse Mary. Der. Og prinsgemalen med stok. Ja, kronprins Frederik. De trodsede vind og vejr og spacerede ned til båden. Det må også være meget rart. De skal jo være inde resten af aftenen. Og så stiger majestæten ombord. Jeg kommer lige ud og ser på dag. Prinsesse Benediktes hofdame Naja. Prinsesse Mary, som lige vinker. Og så bliver der også gjort honør igen derovre fra chaluppens kaptajn. Og vi ser der til venstre i billedet, kronprinsessens hofdame Caroline Hering. Er der plads til dem alle sammen, tror du? Nu bliver der måske lidt klemt inde i kahytten. Ja,